Hej igen, 6. A. På mandag, når vi mødes, så skal vi have noget matematik de 2 første timer, og den her gang skal vi altså arbejde med funktioner. Så nu vil jeg lige i den her video forklare om, hvad vi skal arbejde med, og hvad vi skal lave de 2 timer. Vi skal som sagt arbejde med funktioner, og målet for timerne her, det er altså dels at kunne bruge et koordinatsystem, men det er altså også at kunne indtegne grafer ved hjælp af et sildeben. Ja, så lige om lidt, så åbner jeg lige GeoGebra her, så kan I se, at her har vi så et koordinatsystem. Vi har selvfølgelig hele den vandrette her, er jo x-aksen, også kaldt for første akse, og den lodrette her er y-aksen, også kaldt for anden aksen. Herhen af har vi de positive, altså plus x-værdierne, tallene. Herhen af har vi de negative x-tal, eller x-værdier. Og y, der har vi de positive heroppe af, og de negative hernede af. I øvrigt så det her område, vi har heroppe, hvor der kun er positive x og y værdier, det hedder første kvadrant. Det her område herover hedder anden kvadrant. Så har vi hernede tredje kvadrant, og herover har vi fjerde kvadrant. Hvis jeg så skal afsætte et koordinatsæt, for eksempel koordinatsættet 4,7, så skal jeg altså i første omgang gå 4 hen ad x-aksen herop til, og 7 op ad y-aksen dertil for eksempel. Skal jeg afsætte et, der hedder minus 4,4, så skal jeg altså gå minus 4 hen her, og 4 op der, så ligger det punkt der. Så altid hen ad x, og op og ned af y. Sådan vil det altid være. Nå, jeg sletter lige de her 2 igen. For det jeg egentlig vil forklare om, det var sådan lidt grundlæggende, det har I garanteret hørt før alt det her, men det jeg forklarer om nu, det er hvordan man indtegner, jeg sletter lige der, sådan, hvordan man her indtegner en funktion ved hjælp af et sildeben. Og det man altid skal gøre, når man skal indtegne en funktion eller en graf ved hjælp af et sildeben, det er, at man skal lave sildebenet, og det er det, jeg har lavet hernede. Det starter i øvrigt ud med at være fuldstændig tomt. Sådan. Så det allerførste, man starter med, det er, at man her på x-rækken her skal vælge nogle forskellige tal, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man vælger at tal, så nu tager jeg bare lige nogle næsten tilfældige tal, men det er i hvert fald ligegyldigt. Sådan. Og det man så gør, det er, at man tager det x-værdi, det x-tal, man har valgt her, for eksempel 1, og sætter ind op i det her op, som der hedder en funktionsforskrift. Og den starter altid med y er lig med, og så står der et eller andet herhen. I det her tilfælde har jeg valgt at sige, at det hedder 3x plus 2. Så tager man altså sin x-værdi på 1 og sætter ind på x's plads. Hvis man gør det, så kommer det til at stå sådan her, at y er lig med 3, og så sætter jeg altså 1 ind på x's plads, og så hedder det altså 3 gange 1, for der er det sådan ligesom et usynligt gange mellem 3 og x. 3 gange 1, og det er så plus 2. Og det regner man ud. 3 gange 1, det er 3, plus 2, det er 5. 5, sådan. Og det sætter jeg så ind her i mit sildeben. 5. Og så tager jeg og regner resten ud, så sætter jeg 2 ind, så står der, at det giver 6, 7, 8, giver det. Og jeg sætter 3 ind, så giver det 9, 10, 11. Og jeg sætter 5 ind, det giver 15 og 17 til sidst. Sådan. Og så har jeg, når jeg har gjort det, så har jeg nogle koordinatsæt, jeg kan sætte ind i et koordinatsystem. Det første koordinatsæt, det hedder 1,5, og det næste hedder 2,8, og så videre. Så det prøver jeg lige at gøre. Så jeg tager lige, det første var altså 1,5, det ligger der. Hvorfor ved den nu ikke det? Nå, men det første koordinatsæt, det hedder altså 1,5, så det vil sige 1 hen og 5 op. Den ligger der, cirka. Og det næste, det hed 2,8. 2 hen, 8 op. Og det næste igen hedder 3,11. 3 hen og... ja, det bliver der omkring 11 op. Og skal vi lige tage en mere, man skal jo altid minimum have 3
for at være sikker på, at det bliver en ret linje. Nå, og det sidste, det hedder 5,17. 5 hen og 17 op, det er cirka der omkring. Godt, og så har man nogle punkter, og de bliver så i det her tilfælde, og det gør det tit her, i hvert fald når man går i 6. klasse, så bliver de til en ret linje, og så indtegner man bare altså en linje imellem de her punkter, og I kan se, hvis jeg nu havde gjort det helt præcist, så havde alle de her punkter ligget præcis på linjen. Men så kan I se, at man har en graf, der går igennem, og grafer her, eller funktioner, de er egentlig, eller det er med vilje at tegne dem så langt, for de er sådan set uendelige. Så det skal man lige huske at gøre. Godt, men det var egentlig sådan, at man indtegner en graf ved hjælp af et sildevæn, altså at man laver sildevæn her, indsætter nogle x-værdier, regner ud herop, hvad y giver ved hjælp af funktionsforskriften, og så kan man indtegne det i et koordinatsystem. Okay, det var det. Så ses vi på mandag til noget matematik. Hej hej.